jeg har ikke hørt noget. Hej og velkommen til Fremtidens Word. Ja. Fordi der står også, altså til hver skrifterne, der står der sådan nogle gode forslag til, hvordan du kan bruge dem og sådan noget. Og nu, hvor vi lærer, vi er blevet skåret så meget ned i løn, så har vi ikke rigtig tid til sådan at fortælle jer så meget. Sådan. Du havde genereret nye typografier ud fra dine bevægelser, så du havde det her brugt sådan into the wheel. Når du bevægede den, så blev det med at generere typografier ud fra de bevægelser, du lavede. Der er enormt mange muligheder med det her. Ja. Man kan også finde ud af, at man kan plotte en webcam til, så kan den tegne ud. Jeg er så træt af det her. Den her illustrationsbog, den bliver aldrig færdig. Jeg ved ikke, hvad for en typografi jeg skal bruge. Ja, hvordan skal jeg starte? Ja, der har 2.000, 20.000, 100.000 på min computer. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal finde ud af at vælge. Word er nu. Word. Plug-in. Word. Ja, fremtidens Word. Måske. Værsgo. Ja. Hej. Altså hvis du skal sætte meget tekst med den, så er det måske sådan lidt dårlig idé at vælge en, der ikke er sådan professionelt tegnet. Nå, okay. Altså de er jo meget flotte, de der elevers skrifter, men altså nogle af dem er jo ikke sådan helt tegnet færdige. Nu skal du høre, jeg er journalist, jeg sidder over i London, Creative Review. Jeg kan forstå, at jeres skole har et Type Foundry, og de derigennem promoverer de studerendes skrifttyper. Er det rigtigt? Ja, det er helt rigtigt, mand. Ja, vil du fortælle mig lidt mere om det? Men er det ikke bare læreren? Så er du måske. Er det rigtigt? Ja. Etsin unohdusta, mielen täyttää murhemusta, mulla on päässä kuva susta, Elsa.